Scripta har vi et årlangt samarbejde med, faktisk mere end 15 år. Og Scripta har faktisk som en af de eneste virksomheder i vores verden i hvert fald været med hele vejen omkring vores print. Og grunden til, at vi har Scripta på banen og bruger dem og bliver ved med at bruge dem, det er, at de har en meget høj troværdighed. De er meget orienteret mod løsninger og ikke så meget bokssalg. Bokssalg er der for mange i markedet, der har kunnet og ikke sluppet særlig godt afsted med, men Scripta har hele tiden lavet løsninger. Altså jeg tror, at grunden til at vælge Scripta til det her er, at det er deres dedikerede felt. Havde vi nu valgt en anden leverandør, som kan 100 andre ting, og er gode til det, og måske kan levere alle mulige mærkelige løsninger, så er det kun en del af deres forretning. Scripta er dedikeret til det her, og det er det, de lever af. Og det var en af grunden til, at vi valgte det. Først og fremmest så kan de præsentere nogle løsninger, som vi tror på. Det er overbevist, når de kommer. De kan dokumentere, at de kan løse opgaven. Der er andre referenceinstallationer, de har haft op at køre. Og så har de en unik viden på en lang række områder, hvor vi kan læne os op af dem og få lavet lige præcis de der tilegnede løsninger, som vi har brug for i vores virksomhed. Altså en stor forståelse for vores forretning og de problematikker. Scripta, de har nogle erfarne print management folk, som har reddet mig flere gange. Altså, værdien i den her sammenhæng er, at vi har en dedikeret leverandør, som er eksperter på lige netop på print. Og kan gå lidt dybere og måske lidt hurtigere til at eksekvere på de her områder. Og det er faktisk temmelig godt. Det er helt klart, at Scripta har og tilfører også noget mere værdi. Vi har jo nogle IT-kompetencer i vores hus, som jo ved meget, men når man henvender sig til Scripta med nogle konkrete ting, så får man nogle præcise svar, fordi de har den specifikke viden, som vi måske ikke hver eneste dag sidder og dyrker selv. Det er især, at den print management gruppe er imponeret over. De kan virkelig gå ind og komme med nogle ting, når du er kørt helt fast. Vi har jo ved andre lejligheder haft andre leverandører inde til en form for høring, og gang på gang må vi bare sige, at Scripta de er noget foran. Vi tager fat i Scripta, når vi har et problem omkring print, og de løser det. Og det er det vigtigste for mig. Jeg vil helt klart anbefale Scripta.